at det har nogensinde sket for dig. Jeg kan ikke kunne lægge mig til lærken. Det er intet problem for Acrylax. Kun med 2 sprøjt, og alt snart skal være væk. Det er væk om lidt. Jeg kan ikke tro det. Jeg har slet ikke blevet betalt eller noget for at være tilfreds. Eller har du prøvet det her? Hvorfor gider min lampe ikke virke? Det er heller ikke noget problem for Acrylax. Bare 1 sprøjt, og det er væk. Wow, endelig kan jeg lidt skidt. Man kunne også bare det med stikkontakten. Og igen, jeg har ikke blevet betalt for at sige noget af det her. Men Acrylax kan også bruges på mange andre forskellige måder. For eksempel... Hvad er det der? Acrylax kan ikke holdes ansvarlig eller retfølges for blandt andet, hvis du har det dårligt efter du har brugt vores produkt. Eller du skal skide, glemme lavre eller dø, eller din øjne smerte. Svige i anus, man ser, man der er i sig død. Kontakt lægen, så har følgende symptomer. Klø i anus, luder i munden, fisse i patten, hovedpine, tab af hår, misdannelser i vækstledet, tab af lem, tab af tunge, misfanger i ansigtet og blindhed. Du kan ikke kontakte lægen mellem 18 og 40, men hvis du gør det imellem der, så kan du godt gøre det, for det er rigtig svært at gøre det, når du godt kan lide at blive smittet af alt muligt. Ja, og så kan du tage dit hår, dit lem, tage din tunge misfanger og forvridelse. Wow, endelig kan jeg læse igen. Men Acrylax kan også bruges på mange andre forskellige måder. For eksempel